er Urban Street Zone, en helt almindelig skatepark, men hvor de her træninger, de betyder rigtig meget for os. Det betyder alt for os, fordi vi fastholder børnene i den her sport ved at træne. Og fællesskabet særligt. Det kan godt være lidt svært en gang imellem at komme ind i en skatepark og lige få et fællesskab med det samme. Det gør vi med træning. Det er ikke sådan, at vi prøver at ødelægge kulturen. Vi lader dem opdage deres egen. Vi hjælper dem bare ind. Vi bare hjælper ind i kulturen. Vi håber rigtig meget på, at det vi gør her, det kan vise dem sammenhold. Og at det kan vise dem, at fællesskabet ved at gøre noget fedt, ved at presse hinanden en lille smule, og ved at, hvad skal man sige, at udvikle sig sammen, at det er med til at lave det fede her. Og så særligt synes jeg også, at det er med til at vise en professionel side af streetkulturen. Fordi det har vi rigtig meget brug for at blive anerkendt ved DGI og DIF og kommunerne, for at bygge noget ordentligt. At vi ikke bare er sådan nogle subkulturer, at vi er en ordentlig sport. Jeg sammenligner det med fodbold, hvor vi har så godt nok ikke så meget alders opdelt. Men niveaumæssigt har vi delt det op. Sådan at de børn, som er på nogenlunde samme niveau, selvom de ikke er samme alder, så kan de faktisk have det rigtig fedt sammen. Ja, vi elsker at være her. Det er mega fedt at være her. Og vi har et mega godt fællesskab. Vi har nogle forældre, som skater med deres børn. Vi har nogle forældre, som er med til at skate med deres børn. Vi har nogle børn, som er helt alene. Og det er alle mulige en stor blanding.